alle sammen. Nej. Au. Dummestol. Hvad her? Som jeg sagde, er vi fast. Hejsa, 3. B. Jeg har sagt til mine venner, at jeg laver en film på dansk. Først skulle jeg sige hej til jer, at det er mig, Olympia. Så jeg håber, at det kunne være sjovt. At det er sådan en sjovt film. Og nu siger jeg ikke, hvad der sker. Det siger jeg til sidst, hvordan kommer jeg til at være og lege med jer måske. Så ja, det var det. Så farvel. Jeg tror, at filmen bliver god, og jeg håber, at I kommer til at grine. Åh, kom lige her! Hvad, skat? Mor, kan vi bare ikke køre til butikken uden James? Han gider heller ikke at køre. Hvad? Det er nu brød, vi må ikke køre uden ham. Ah, mor! Hold op, at pjatte. Din bror, og han kommer vist snart uden at bade. Nej, han kommer om 2 timer ud af bad. Hey mor, nu må du gå i bad. Hvorfor så lang tid? Jeg var kun der 5 minutter, hold op, pige. Og hvad? Du. Haha, du ved ikke, hvad du skal sige, bæ. James, din søster har ret. Du var her, der ikke kun 5 minutter. Du var der 3 timer. Jeg har ikke sagt noget. Hvorfor skal vi køre med James? Det er bare det. Okay, jeg tager min tørklæde, og jeg skal nu i bad. Og det bliver 5 minutter. Ikke 3 timer, ligesom James. Det har ikke. Så kan jeg bare spille. Ja, kom nu, ja, du. Dumme creeper. Jeg gider ikke at spille mere. Dumme computer, den er ødelagt. Ja, for du har ødelagt den. Det var min computer. Hvorfor har du ødelagt den? Du skylder mig en ny nu. Du siger det ikke til mor. Ba. Og nu holder du. James, giv slip! Jeg giver ikke slip. James! James, giv slip nu! Jeg giver ikke slip. Mor, han har ødelagt min computer! Ja, det kan jeg godt se. James, giv slip! Okay. Det gjorde ondt, og det skulle det også. Du skulle give slip hende, ikke kaste hende. Nej, du sagde, at jeg skulle kaste hende. Han er irriterende, mor. Skal han virkelig køre med os? Ja, det skal han. Og du kan ikke lave noget. Jeg går hen og har noget andet tøj på. Okay, jeg håber, at filmen er god, fordi det var rigtig sjovt at lave den, og jeg håber, I kommer til at grine og sådan nogle ting. Men jeg ved godt, at den er rigtig kort, men det er fordi, at jeg sagde ikke, at den skal være lang. Jeg sagde, at jeg håber, at den kommer til at være sjov og sådan nogle ting. Så bye bye! Jeg skal også sagt noget til at lege med jer, så hvis I kommer hjem til mig, og hvis I også vil, at jeg filmer noget med jer, så siger jeg ja. Og så må I være en af mine lille spørgsmål, men bare ikke den der. Fordi det er min kanal, sådan noget, at jeg har den hele tiden i hånden, når jeg skal sige noget til noget bare på YouTube. Man kan se, at det er min magiske badger. Han kan flyve. Hihi. Bye bye. Og jeg kommer til at lege med jer meget tæt. Bye bye. You.